Jeg går til Østjylland. Mit navn er Henrik Ostokanal. Her fra Sindal Station over 2018 her har vi de nye lint nummer 9 til Aalborg. Det var det nye lint sæt nummer 9 til Aalborg, og sammenkoblet er de nye lint nummer 4 til Aalborg. Ja, er de nye lint nummer 4 til Aalborg. Så det var det nye lint nummer 9 og 4'eren. Og sammenkoblet til Aalborg. Ja, og så vil jeg slutte af med at sige, at mit navn var Hegos Tøgnal, og tak fordi du så med i dag. Og ellers så må du holde øje, hvor jeg er henne næste gang, her fra Sindal Station over 2018. Mit navn var Hegos Tøgnal, her fra Sindal Station over 2018.